Jeg gjorde ikke mye endring, og jeg synes det ikke litt å være. Bokse under en mann i alt engang. Look fantastic, beauty boxer, jo, det må. Det var ja. Så i Marina Rein, det gjelder jeg ting. Sier Flamik, om jeg tenker ut som gare er svart. Sier vi ikke bare klappe på oss til mitt tøven? Ja, det er sånn klappe så. Det er mye å gøy tappet. Det var i Marina Rein, det sådan i mine regne næste jeg til at rappe. Der er du inde på sådan også, der går i mange sager. Der er mig magasinet, der har tappet. Og hvis jeg ikke tappet, så er jeg mig modeller på, så er du inde på. Magasinet er en næst med kina. Ja. Og så er der også sådan, at jeg siger, at jeg kommer. Sí, yo lo sé. Moral camera. Yo ya no acrito. Styling cream. Bueno, acrito no es recta. Me quise mirar en el pa. Si el niño. Aditiva. Hydrating styling cream. Der er på det ting, der er mærke med olie. Det er over til røven. Jamen, det er der. Ja. Det er cowshit. Chamomile mild refreshing toner with spritz cap. Toner. Ja, nå er det så god. Det er, men jeg kunne sige, at jeg har noget med hjertet. Det er det. Advanced toothpaste. Hot makeup large bronzing powder. Me hace tanto que me comerá. Bare necessities. Jelly Bong Bong Bare necessities highlighting pencil. Highlighter. No. Ja da. Børnesikring. Ja, hvor børnesikring er jo. Karine sikring. Waterline med at sådan nåve concealer i sin nåve, der highlight i sin nåve. Så når du går i pausen af den også, så er det ja, det er det der. Mimitika face sunscreen. Sunscreen. Nu må jeg se. SPF 50 sammen, der er det der jeg var på. Siger man sit op, så det er noget beslænge, men det skal beslænge. Giv mig så til så. Emidin. Så nu? Emidin. Ja,
Vitamin C y minaria. Mirito. Yeah. No me tacho una moca. Tiene mamá, María, no sé si como. Quisiera el saco o sorto en el moco, se nota en el iluminga ni a la tita. La dama me iluminga ni vitamina y toque ni a lo toque en la vitamina y tilito. Il est moins important sur l'affaire de la stress, mais c'est gagné. Comme un marin, surtout stress, il a un peu de temps. Mais il y a affaire de la team, il a marché là. Stress, puis fit ça d'ailleurs. Ne t'arrête pas pour vous. Ne t'arrête pas. Kaya ni sige na ka kan toko nga na ka po maka kasi ang nang mga kima dito yung po ko ma panipus niya sa kanto kaya mo kaso pa ko yun lang tuliyan friski na kaya mo po kaya ni sige na ka bye.